Peter Bjur comeback endelig. Ja. Hvordan var det at komme tilbage på banen i dag? Det var rigtig dejligt. Det er noget, jeg har ventet på rigtig, rigtig længe. Og har arbejdet for rigtig, rigtig længe. Og det har været under opsamling i noget tid her de seneste par uger. Så det var super dejligt lige at komme ind og spille igen. Kan du ikke gøre os lidt klog på, hvad det er, du har været ude med, og hvorfor det har været sådan et drilsk forløb? Jo, altså det startede med, at jeg mærkede nogle smerter i lysken i kampen over i Randers og i ugen op til den kamp. Og så, da det var, at det ikke blev bedre, så blev jeg scannet. Og så viste det sig, at jeg havde noget betændelse i en knogle i bækkenet, som er sådan en skade, som kan komme med noget overbelastning sådan over længere tid. Og det kræver så, at du ligger fuldstændig stille noget tid og genoptræner området. Sådan meget tålmodigt, uden at presse det. Og det har jeg også kommet til at gøre for meget, så det er også derfor, jeg er blevet sat en lille smule tilbage. Det er derfor, det er trukket lidt ud, så jeg først er tilbage nu. Nå, men altså først og fremmest var det jo bare fedt at komme i kamp igen. Altså nu har jeg jo været ude i et par uger og har dårligt nok trænet med, og så det var egentlig bare fedt at komme tilbage og spille noget fodbold. Jamen, det har været super hårdt. Både fysisk og mentalt, fordi jeg har været vant til at skulle spille. Og så lige pludselig bare ikke at kunne og skulle acceptere, at der bare går mange måneder, det har været virkelig svært. Også fordi, at vi vil slutte så godt af i sidste sæson selvfølgelig, så vil man jo gerne ud og fortsætte med det. Og det har jeg ikke kunnet, og det har været super svært. Jamen, jeg tror, at det var en slidt disk i ryggen og en disk, der bullede lidt ud til den ene side, så det var noget, der lige skulle have et par ugers pause. Og så, altså, ryggen er i sig selv nu, ikke? Men nu, klart, nu skal jeg lige i kampform og så videre. Det gik vel også fint nok, hvis du skal se på præstationen i dag, bortset fra altså det samlede resultat. Ja, det kan man sige. Altså, jeg synes egentlig i første halvleg og også det første kvarter og anden halvleg, vi spiller godt nok. Altså, det er klart, mig selv inklusiv. Altså, vi kører lidt død i anden halvleg, og der må man bare sige, altså, der bliver vi straffet af Lyngby, ikke? Så ja, vi manglede noget den sidste halve time. Men altså, hvornår er du klar til sådan at spille 90 igen? Hvis man, altså? Altså, lige så snart jeg er form. Altså, det, så det er træning? Ja, det skal egentlig bare bygges lidt op. Fordi der er ikke så meget skadesmæssigt mere, så det er bare form. Jamen, jeg tror, at jeg langsomt skal begynde at spille mere og mere. Jeg er jo begyndt at træne fuld med. Så det er jo bare at komme i fodboldform hurtigst muligt. Det gør jeg jo kun ved at spille. Så det går ud fra planen, at jeg skal få så mange minutter som overhovedet muligt. Selvfølgelig skal jeg spille mig tæt på holdet igen og vise, at jeg er god nok. Men når jeg gør det, så er jeg sikker på, så kommer jeg også til at spille igen. Og i første omgang, er det så den der venstre wingback stadigvæk, du byder ind på primært? Hvis jeg vil helt så tror jeg ved det ikke rigtigt endnu, men det kunne sagtens tænkes. Men lige nu der fokuserer jeg bare på at komme tilbage, og så det med position, det må komme bagefter. Tak for det, Bjørn. Ja, det var så lidt.